Peter, vi har truttet en del i vores egen trompet, om man så må sige. Ja, det er jo ikke nogen hemmelighed, at der snart bliver en ny DR-kanal tilgængelig, nemlig DR3. Det er vi ret begejstrede for. Dels fordi, at den henvender sig til folk på vores alder. Ja, det kan vi godt lide. Der er nogle gange, vi sidder og ser DRK og tænker, jeg er måske bare lige i yderkanten af målgruppen. Desværre ryger objektiviteten her i Monte Carlo for en sjælden gang, fordi vi har en vis aktie i den nye kanal her. Det er ikke vores, eller man føler lidt, det er ens egen. Vi har et program, som vi har glædet os rigtig meget til at vise for jer alle sammen. Dele med jer, der hedder Monte Carlo elsker Putin. Det kommer snart. Det er meget, meget spændende. Der er en der er nærmest en elektrisk stemning i DR-byen over den nye kanal. Det er cheferne, de rører ikke jorden, de svæver. Jeg har sjældent set dem spille så meget. Det er helt genialt. Desværre, eller ikke desværre, sådan er det jo, fordi det er jo vores DR, det er alles, det er noget, vi giver til hinanden. Det er mit DR! Så er der masser, der har meninger og holdninger. Ikke kun os, Esben, også andre. Det er der. Og nogle af dem, der rigtig gerne vil mene noget om DR, det er jo vores konkurrenter. Og en af de konkurrenter har meldt sig på banen i debatten. Ja, han har inde på Politikken. Med overskriften, hvorfor skal de have licens for at sende det samme som os? Og så tænker man, hov, hov. Er der nogen andre, der sidder? Er der andre, der har været i Rusland ud over os for at lave restprogram og alt muligt andet? Og nej, det er der ikke. Ikke endnu i hvert fald. Men det kunne komme. Men hvem er det, der er så sur, Peter? Det er SBS Net. Og til dem, der ikke ved, hvad SBS Net det er, så er det mediefirma, virksomhed, skyggeforening, kald det, hvad du vil. Det korte og lange er, at de besidder kanaler som 5'eren, 6'eren, 4'eren, 7'eren. Det er steder, hvor dårlige film tager hen for at dø. Deres sidste hvilested. Alt det er pis og lort, som ingen rigtig gider at se. Når DR engang har vist Die Hard, altså 78 gange, så den 79. så ryger den over på 6'eren. De har ikke rigtig noget som sådan. De har ikke en god film uden afbrydelser. De har en dårlig film med masser af afbrydelser. Masser af reklamer. Og med det i mente, så stiller det umiddelbart udtalelsen i lidt dårligt lys, eftersom at ja, det er, at vi skulle ikke sende den slags pis. Nej, fordi han siger det kan godt være, at vi genudsender meget, men det er godt. Noget, det meste er i hvert fald godt. Han siger, at vi stiller os lidt spørgende over for, hvorfor DR skal have sådan en kanal. Vi ser lidt det samme gentages om dengang, at man lavede et andet ungdomstilbud på DR. De indkøbte serier kunne lige så godt ligge på vores kanal. Hvorfor skal de have licens for at sende det samme som os? Så siger vi bare, det kunne godt være, at de kunne ligge på jeres kanaler, men de gør det ikke. Og nu hvor det fornemme public service program Detektor er væk fra både æder og skærm et kort øjeblik, så lad os da se lidt nærmere på det. Jeg sidder her med Kanal 4, Esben. Jeg har TV-guide. Men okay. 14.20, det er på nippet til at være færdigt. Det er McLeods døtre. Det, der vil jeg sige, og jeg er ikke kanalchef på DR3, det vil ikke blive sendt på DR3. Det er afsnit 4 ud af 224 afsnit. Claire, hun køber en flok underernæret forår for testbed. Okay. Den kommer vi ikke til at se. Bagefter på DR3. Så kommer der noget, der hedder House, så kommer der Ghost Whisperer, så kommer der et par afsnit af Grey's Hvide Verden, Private Practice, så kommer der noget mere Ghost Whisperer, for det må virkelig være godt. Og så kommer My Mom is Obsessed, efterfulgt af to afsnit af Single Liv, hvorefter vi ruller over i noget, der hedder How to Look Good Naked, efterfulgt af endnu et afsnit af Grey's Hvide Verden, noget mere Private Practice, endnu mere House, noget, der hedder Tab og Vind, så en film, der hedder The Closer, One Born Every Minute, og så slutter de af kl. 24 med Army Wives. Det er altså alt sammen noget, der aldrig vil blive sendt på nogen DR-kanal. Det vil aldrig komme ind. Fra DR3 til Ramazan til DRK, men så nu, er det alt sammen for meget pis. Men nu sidder han derovre sikkert på SBS og siger, jo, men vi har jo også 5'eren. Fint, så tager vi den. Der bliver lige nu vist CSI. Så lige om lidt, så kommer der CSI. Så lige efter CSI, så kommer der CSI i New York. Efter det, der kommer der så 80 stjerners middag hos Jens Arnsen. Må vi lige indskyde her til dem, der måske ikke har andet end TV2 og DR, at CSI i alle afskygninger, Las Vegas, New York, Miami og sådan noget, Nikke. Det er serier, der er så fucking dårlige, at ikke engang arbejdsløse, de gider at bruge tid på at se dem. De vil hellere se DK4. Det er helt elendigt. Godt. Det kommer altså heller ikke på DR3. Det vil aldrig komme på DR3. Så er der 80 stjerners middag igen, nu hos Gry Bay. Jeg ved ikke, hvem Gry Bay er. Men der er middag hjemme ved hende. Det er. Så er der Big Bang Theory. Lige efter det, Big Bang Theory igen. Politiakt. Criminal Minds. Detroit 187. Lilyhammer. Criminal Minds. Criminal Minds. Undercover. Morning Lights. Og så i nat klokken 4.15. Krimi 5 Special. Det er altså i det store hele, så kan man kode det ned til en masse pivringe amerikanske serier, som ingen filial i DR nogensinde vil vedkende sig. TV2 vil ikke engang sende det her. Sammenlagt med et par bevares danske produktioner, hvor man får et indblik i nogle på alle måder håbløse og deprimerende menneskers liv. Og hvis man er rigtig heldig, så kan man komme hjem til en af dem og se dem lave pandekager med mad. Is. Ja.
der vil jeg bare sige, og jeg ved godt, jeg ikke har mandat til det her, det er kanalchefen. Det kommer ikke til at ske. Det er ikke det, vi har lavet til DR3. Det har vi ikke lavet, og vi ved noget af det andet, der bliver sendt. Det er heller ikke som sådan, så noget, der bliver sendt. Så det er, og jeg ved godt igen, det er det, vi skal gøre opmærksom på. Vi er en lille smule farvet og ikke helt objektiv, men det er altså en udmelding, der ikke holder stik. Hvis vi skal lave detektortjekket, så bliver det helt forkert. Hvis man så skal gå ud fra, der måske er nogle mennesker, der sidder og tænker, ah, siger sig, det er rigtig lækkert, ham der, den rødhårede, halvgamle mand med høje tændinger. Det ham, der siger, det er rigtig sjovt, når ja, den finder den mor. Der kun taler i haiku-digte, når der er nogen, der er døde. Det er meget godt, det vil jeg gerne have. Hvorfor skal det så sendes på DR? Hvorfor skal vi have licens for at sende det her? Der er svaret jo så bare, fordi vi ikke forpester det med kæmpe reklameblokke hver femte minut. Det er bare derfor. Kan vi så... kan vi lukke debatten her? Jeg synes, vi lukker den nu. Så siger vi, SBS, I sender, hvad I vil sende. Så sender vi det, vi vil sende. Ret skal være ret. SBS, de har én ting kørende for dem. Det er Premier League. Det er der hele tiden. Og det er skide godt. Og det allermest fantastiske ved det, det er, når John Faxe, han kommenterer, fordi han... Og jeg ved godt, det er lidt... Det er en gisning, jeg ved det ikke, men jeg er overbevist om, han er spritstiv, når han kommenterer. Og det tænker kun op. Men det er jo ikke dem, der har opfundet det. Det er jo Faxe, der har opfundet sig selv for længe siden. Ja, ja. Jamen, det er godt. Det sender I bare videre. Så kommer der også lige noget her snart. Anden sæson af noget, der var for længe siden. Nemlig Big Brother, som hvis man har arvet noget fint bestik, noget sølvtøj eller sådan noget, tag det frem, skrab dine egne øjne ud, ja, så du ikke behøver at se det.